Kære kursister, som skal have religion hos mig, I skal nu have en introduktion til, hvad religion er og hvad religionsfaget er. Ikke mindst så vil jeg fortælle jer om en rigtig, rigtig god hjemmeside, der hedder religion.dk. Der er simpelthen så mange ressourcer, som I kan få glæde af, når I skal søge information om religion. I kan se her, at der er selvfølgelig en forside med de nye med nyhederne. Og ja, skulle lige have den gjort større, kan man det? Men i hvert fald så er der også noget med introduktion til de enkelte religioner. I kan se, der er om, jeg skal lige have gjort lidt større. Der er om kristendom, jødedom, islam, buddhisme osv. Alle mulige religioner. Hvis vi nu går ned under nordisk mytologi, kigger lige, kommer det? Ja. Vi skal lige have gjort større. Hvordan gør jeg det, mens jeg kan kun flytte på den. Kan jeg ikke gøre den større, mens jeg... Vi stopper